Jeg tror, det flyver længere, men det er sådan lidt skægt. Så ser vi der. Og ser vi der. Ej, jeg kan det der. Okay, a little terrorist. Du trækker bare lige. Du skal bare der. Træk så. Ja, sådan der. Vi kan komme længere ned. Sådan lidt. Okay. Nej. Hvad? Det er dig. Jo, grib. Det skal ramme dig i hovedet. Du skal gå efter at blive skudt ned. Nej. Grib med munden. Okay. Stå der. Du rører på YouTube. Hvor langt kom den sidste? Vi har fået den op på 25 meter. Ja, lige 2 sekunder. Hvor lang tid til I er klar? Ja, der går lige 12 sekunder. Lige short her, eller hvad? Den kommer ikke længere ned. Det er fint nok her. Okay. 3, 2, 1.